Det her er Go FM. Din festuge-radio. Godmorgen Aarhus fra Radio Go FM. Jeg hedder Allan Vørsk. Lige nu skal jeg faktisk lige byde godmorgen til Mathilde Stambø Christensen fra Aarhus Erhvervsakademi. Godmorgen Mathilde. Godmorgen. Og man kan jo faktisk takket være dig og dine medstudenter, så kan man i dag møde op i den gode sags tjeneste i Mølleparken. Ja. Fortæl. Jamen, det er simpelthen fordi, at vi herude på Erhvervsakademiet, der fik vi et projekt her i starten af 3. semester, hvor vi skulle lave et event, og det skulle egentlig være innovativt. Og så brainstormede vi lidt frem og tilbage, vi vidste ikke helt, hvad vi skulle finde på, og så kom vi i tanke om, at vi godt kunne tænke os at lave noget velgørenhed. Fordi vi egentlig synes, at det ikke kan passe, at der først skal en flodbølge til, eller naturkatastrofer til, før vi egentlig hjælper rigtigt. Og vi kunne godt tænke os at lave lidt fokus på den tredje verden, hvordan det egentlig ser ud, at der stadigvæk er hjælp uanset hvad, om der sker naturkatastrofer. Og så kom vi ind i samarbejde med Aarhus Festuge, hvor vi fremlagde ideen på dem, og de synes, det var rigtig god. Ja. Og vi kom i kontakt med Dansk Røde Kors, som der gerne vil hjælpe. Og så går det simpelthen bare ud på, at vi laver sådan en indsamlingsdag nede i Mølleparken, hvor at man kan komme ned og give sit aflagte tøj. Og så laver vi en tøjkæde ud af det, som vi så giver videre til Dansk Røde Kors, og de så aftager det derfra. Du kan bare komme hjem til mig, så kan du tage hele mit klædeskab. Jeg synes, der er huller i alle mine strømper. Og jeg synes ikke, jeg har købt sådan nyt tøj i mands minde, så jeg kan komme med hele mit klædeskab. Men skal jeg så selv binde det sammen? Altså, hjælper man med at binde den her tøjkæde? Jamen det vi har, der har vi 2 af fra vores gruppe af, som der egentlig gør det for jer, og så kan man jo bare stå og kigge på og se, hvor langt det egentlig bliver til dem, der vil blive så lang tid. Det er op til en selv, kan man sige. Har I nogen forventninger om, hvor langt den tøjkæde kan blive? Jamen altså, jeg kunne da godt tænke mig, at den kommer op på de der 30 meter mindst i hvert fald. Og så jeg bare, det kommer i år. Det kommer i år. Det håber jeg også, altså. Det kunne være rigtig godt i hvert fald, hvis vi kommer over det. Og så måler vi det selvfølgelig, og så skal vi nok også sige det til medierne, hvor langt den bliver. Og så bliver det hele afleveret bagefter til Dansk Røde Kors? Ja, de kommer og tager det dagen efter, hvor de så kommer og henter det forhåbentlig i en lastbil, alt afhængig af hvor meget tøj vi har. Og så skal jeg lige høre, dumt spørgsmål, er det Dansk Røde Kors eller jer, der binder tøjet op igen, når det skal afleveres? Jamen, det bliver jo nok os. Så I kommer på aftenarbejde også? Hvad siger du? I kommer på aftenarbejde også? Det gør vi i hvert fald. Det kan vi ikke løbe fra. Men hvad tid er det, man skal møde op i Mølleparken, hvis man har lyst til at komme og aflevere aflagt tøj og binde tøjkæde? Ja, det er imellem 13 og 19. Vi starter fra kl. 13 af, og så kan folk bare komme derefter med tøjet. Okay. Og som sagt, det er ikke fordi, det er ikke på grund af oversvømmelsen i Pakistan specielt, at I laver det her velgørenhedsprojekt. Når man afleverer det tøj, så går det til hele den tredje verden. Det gør det nemlig. Vi har ikke set på et specielt land eller noget som helst. Det er simpelthen bare for netop at komme med budskabet om, at der stadigvæk er hjælp, selvom der ikke lige sker noget. Og selvfølgelig er der ekstra brug for hjælp lige nu på grund af oversvømmelsen i Pakistan, men vi vil også bare gerne drage fokus på den permanente hjælp, der er brug for. Okay. Skidegod idé, Mathilde. Du må hilse dine medstudenter. Det er Rikke, og det er Sille, og det er Michael. Og så god fornøjelse. Og så endnu en opfordring herfra. Mød op Mølleparken. Dan tøjkæde og støtte en god sag til Dansk Røde Kors fra, var det klokken 13 og så frem til klokken 19? Det var det. God fornøjelse og held og lykke med det, ikke? Hej. Go FM. Go FM. Lyden af Aarhus.